Velkommen til Football Rules. Football Rules er lavet af DAFs dommerudvalg og er en videorække om reglerne i den sport, som vi alle sammen elsker. I dag der skal vi snakke 25-40 sekunders play clock, og den findes i regel 3-2-4 og nærmere betegnet 3-2-4-B og C. Og derudover så er der også nogle undtagelser til den her regel, som vi lige skal have kigget på. Normalt synes den er sådan set 40 sekunders ude. Det betyder, at når bolden dør på et hvilken som helst tidspunkt, jamen så har offense de har 40 sekunder til at snappe bolden næste gang. Hvis dommerne ikke får placeret bolden, inden der er gået 20 sekunder, og erklæret bolden ready for play, så stopper vi tid. Resetter til 25 sekunder. Sådan at offense de har muligheden for at køre cadence og læse defense ud fra shifts og motions. Der er også den her lille ting hernede, som I kan læse hernede i bunden, at playklokken den er sat til 40 sekunder, hvis der er en injury for en spiller på den defensive side af bolden. 25 sekunders uret, det bruger vi, når kampens flow det bliver ødelagt. Flowet det kan ødelægges af flere forskellige måder. Det kan blandt andet være ødelægges ved injuries, eller hvis en offensiv spillers hjelm den kommer fuldstændig af, så stopper vi tiden for at være sikre på, at han er okay. Og så starter vi igen på 25 sekunders. Og det er egentlig for ikke at give offense en unfair fordel, fordi offense de kan jo sådan set godt planlægge et spil i det tidsrum, hvor at en spiller han bliver taget ud, eller en anden spiller han får sin hjelm på, eller kommer ud af banen. Så derfor så får offense de får bolden fra 25 sekunder, så de ikke kan udnytte det her også køre tid af. På samme måde så straffer vi lidt defense ved at give offense muligheden for at køre 40 sekunder af, hvis det her sker mod en defensiv spiller. Ellers så kan flowet det kan udlægges på to måder, enten kan holdene gøre det, eller så kan dommerne gøre det. Hvis holdene de kan gøre det ved at hvis defense de får en første down, eller at der bliver scoret, hvis det er en safety eller et field goal, så starter vi på 25 sekunder. Der er en ny regelændring her fra i år, der siger, at når der bliver scoret et touchdown, så starter vi på 40 sekunder, og det er simpelthen for at skære ned på tiden af kampen. Ligeledes så efter et free kick, altså efter et kickoff, så kører vi også 40 sekunders ur. Dommeren de kan stoppe tiden med for eksempel measurement, hvis de skal udmåle en straf, eller som der nok ikke er så relevant i Danmark endnu, hvis der er instant replay. Så for at opsummere, så kører vi 40 sekunders ur i cirka 80% af alle spil. Med mindre at dommerne de stopper flowet af kampen, og det kan de gøre ved measurement eller penalty enforcement. Eller hvis træneren tegner en timeout, det kunne også være coaches conference. Så starter vi på 25 sekunders ur. Hvis spilleren de stopper flowet af kampen, enten ved at blive skadet, hvis en offensiv spiller han bliver skadet, eller får hjelmen fuldstændig af, eller hold B, de får en ny første down. Hvis der bliver scoret på et field goal, safety, eller på et PAT, eller hvis det bliver sparket, altså et punt. Hvis det er et kickoff, og hold B, de starter med bolden bagefter, jamen, så er det stadigvæk på 40 sekunder. Jeg håber, I har fået noget ud af den her video, og som altid, så vil vi meget gerne have jeres kommentar, enten i kommentarfeltet her på YouTube, eller inde på DAF Dommer, inde på Facebook. Ellers er der ikke andet end at sige, vi ses næste gang.